Klar sidste skoledag. Nu kan vi se, der er en anden ord, jo. Sidste skoledag. Velkommen til dagens vlog. Det bliver fandme rart, mand. Og så skal vi kun have 2 timer eller sådan noget. Jakob skal have 4, og jeg skal have 2 timer. Og så skal vi op og lave sådan noget revy. Fuck, det bliver fedt, mand. Nå, vi smutter ind for nu. Velkommen til. Jeg håber, du får en lige så dejlig dag, som vi andre gør. Jeg kunne godt tænke mig en øl. Ja. Kasper, yes. Kasper. Ja, tak. Perfekt. Tak skal du have, Frederik. God ferie. Sidder og ser på de mærkelige ting. Var det sindssygt? Vanvittigt! Tak for i år. Ja, selv tak da. Vi ses, hvad har du, ved en 4-tiden eller sådan noget? Kan vi lige finde ud af et eller andet? 10. Hva? Den 10? Nej, det er en 4-tiden. Ja. Jeg tænker, vi ses. Hey. Det var sidste skoledag. Nu har jeg i teorien læseferie. Jeg skal lige afsted igen på mandag. Men der er det bare til tredje års sammenkomst. Der skal vi ikke i skole eller noget som helst. Så det var sidste dag, hvor jeg havde mulighed for at lære resten af det, jeg skal lære. Jeg skal ud igen nu, fordi min kammerat Jakob, han kommer. Jeg har lige nået at være hjemme i et lille stykke tid. Nu holder han det ud igen. Nu skal vi lige ud og køre en tur og snakke om, hvordan vi skal fejre det i aften. Så det bliver skide godt. Okay, folkens. Planen er som følger. Jeg fik ikke filmet en skide sammen med Jakob. Vi er lige ved ud og køre en tur og snakke om det. Så jeg ringede lidt rundt til mine andre venner, og planen er som følger. Vi mødes senere til hygge, og så er der noget, som hedder tulipanfest i weekenden i Ribe. Og det er jo sådan, at det må være bededag i morgen. Det er ikke bededag, der er i morgen, eller i dag, når I ser det her. Så det starter faktisk allerede fra torsdag, og så helt ind til søndag, mener jeg. Så det er planen. Vi skal hygge i aften med mine venner, så skal vi til Ribe. Tulipanfest, hygge os endnu mere. Så skal vi bare nyde, at vi er færdige med at gå i skole. Så er der godt nok lige her på mandag. Så skal vi mødes på en boldbane hele tredje årgang. Så er det sådan noget med, at der kommer en brandbil, spuler os til, eller et eller andet. Og så skal vi drikke nogle øl og sådan noget. Så det bliver skide godt. Der kommer masser af fester. Så hvis du er glad for at se på sådan noget, velkommen til. Det bliver der nok, kommer der nok rigtig mange af i den her tid, når der er en masse ting, vi fejrer. Og især når jeg er blevet student. Så også det, jeg kan tænke på, hvor mange fester der kommer. Det kan godt være, at jeg skulle slappe lidt af, egentlig. Men nu vil jeg bare slappe lidt af, og så opdaterer jeg senere, når der sker et eller andet. Jeg har ikke udsigt til, at der sker så meget herhjemme, indtil at jeg mødes med mine venner i hvert fald. Så vi ses i næste klip. Hej hej. Johan, så tager jeg mig klar. Nice. Her i weekenden. Fuck, hvor nice, man. Goddag. Mit navn er Niklas. Velkommen til... Danmarks ældste by. Velkommen til Danmarks ældste by. Det, som I kan se lige deroppe, det er Ribe Domkirke. Nej, har du kæft.